Nej, Milton. Nej. Du skal flytte herop. Lig der. Den kan ikke ligge der. Så falder den af. Så lægger du den heroppe også. Så kan den komme derop på. Så tager den fat der. Nej, du skal slippe fra den, Milton. Der kan den godt stå. Sådan der. Der kan den godt stå. Skal vi holde en pause? Vi er ved at flytte bordet jo. Det skal hjem til mig. Det skal hjem til Milton, fordi der er fiskegilde derhjemme senere i dag. Kommer hele vores familie. Ja. Hvor har I fanget fisken? Hør nu efter, dem har vi fanget hjemme i Milton til min sø. Vi har fanget dem ude i min sø, Ja. hvor vi bor. Så lossede vi lige mine nosser ud over kanten af båden. Så fanger vi dem med nosserne. Så Milton, da jeg høvede nosserne op igen, så var det fuld af fisk. så er de fuld med fisk på. Skal de ordne den her? Jeg kan ikke ordne det. Ja, Pige. Ja, nu ser de godt. Tak skal du have, Pige. Ja, de er lange, som bare fanden i helvede, Milton nosser. Så slæver de hen ad bunden til fisken. De elsker den duft og den smag, de har. Så hænger de sig på. De hænger så fast i hårene, fordi det er sådan nogle stride hår. Ja. Det virker som kroge. Klør det der. Ja. Skal jeg lige ordne det? Ja. Jeg skal lige arrangere dem. Det er fordi Milton han har orm i nosserne. Ja, det er derfor fiskene, de suger den fast. De suger fast til dem. De her nosser, de har fanget rigtig mange fisk. Ja, de fanger rigtig mange fisk, de nosser. Men det der er med det, som en anden ting af det, det er, at den gede, der er nede i søen, den vil bide mig. Den bider sig fast rigtig hårdt omkring hans nosser. Når jeg så hiver dem op, så sidder den der og smiler til ham. Men så vil den bide mig. Men nosserne er så kolde, så jeg ikke mærker det. Nu ser de godt, Pide. De Milton har orm i nosserne, orm som fiskene elsker. Hvad skal I så i aften? Skal vi tutte nosserne af fiskene? Koger vi en suppe på deres nosser. Har du aldrig smagt det fisket nosser? Kogte fiskenosser. Får vi sure kartofler med fiskenosser. Ja, Det lyder umiddelbart ret ulækkert. det er det også. Men det kan spises. Ja, det kan sagtens spises. Godt, Pide. Vi skal snart på jagt, kan jeg mærke. Ja. Og jeg synes, vi skal snart på jagt.